men man skal bare øve sig og have det sjov. Det er vigtigt bare at ikke at ramme, bare have det sjov med andre. Jeg sad på mit arbejde, der tikkede en mail ind fra skolen om, at der var det her tilbud om, at børnene kunne blive fulgt hen til det her bueskydning, hvor der ville være folk, der var uddannet til ligesom at kunne hjælpe dem. Og det var ligesom om, at det var en gave, der kom. Vi har jo startet det her projekt, fordi vi har erfaring for tidligere medlemmer, og også nuværende medlemmer for den sags skyld, som har diagnoser inden for autismeområdet, at det er en stor hjælp i deres skolemæssige udvikling og deres koncentration, og tænkte vi, jamen der må kunne gøres noget mere. Vi har nogle børn, som kan have lidt svært ved at gå normale steder. For at få en god oplevelse af det at gå til noget idræt, så har det været vigtigt for os at være med i det her projekt her, for at de ikke får nogle nederlag ved at komme ind i en normal gruppe. Ja, jeg synes, det er meget fedt, fordi der er få trænere, og sådan, så der ikke er så mange mennesker, og der sker så meget. Så har jeg også fået sådan noget fritid, hvor jeg slapper af. Det synes jeg er virkelig sjovt. Man lærer en hel masse, og det er bare decideret sjovt. Han har fået noget at glæde sig til om mandagen ud over at skulle i skole. Han har fået et netværk på tværs af de klasser, der er på skolen. Vi hører flere navne, når han genfortæller og kommer hjem, så jeg tror, det har udvidet ham. Udvide hans fornemmelse af at høre til på skolen. Når de møder hinanden på gangene, så opstår der et fællesskab på en eller anden måde, fordi de kender ikke som udgangspunkt hinanden. De går ikke alle sammen i de samme klasser, så det skaber et socialt samspil mellem de forskellige elever i de forskellige klasser. Planen er så, at de melder sig ind i klubben på lige vilkår med alle andre, men de så stadigvæk skyder på et skærmet hold i den udstrækning, de selv ønsker det. Hvis de så ønsker at skyde nogle af de andre dage, jamen, så gør de bare det. Det har ikke krævet så meget for skolen. Altså et par timer ekstra fra Lars og mig, det er det, det koster om ugen. Du kan tjene hver tid for sådan et projekt heroppe på. Det kræver bare, at du har nogen i klubben, som vil, og som brænder for det, og som er dedikeret på at gøre det. Så kan alle starte sådan et projekt på. Jeg fik jo skudt hovedet den der. Det var så held, men det går bedre og bedre.